Det, der er vigtigt i den her øvelse for brystet, det er, at man sørger for, at stolens højde er tilpasset, sådan så grebet er cirka midt på brystet. Det er for at sikre, at skuldrene og albuerne er nede på plads, når man kører øvelsen. Prøv at gå i gang.